Her er Lizzie. Lizzie kan godt lide at spise kager, og hun kan godt lide at surfe på internettet. Internettet, det er bare så fedt. Når Lizzie surfer på internettet, så får hun masser af kager, helt uden at vide det. Kagerne bliver på computersprog kaldt for cookies. Cookie, hvad for noget? En cookie er en lille tekstfil, altså en samling oplysninger, der bliver placeret i en lille mappe på computeren, når man besøger en hjemmeside. Altså mener du i min computer? Ja, og cookien kan blandt andet samle viden om, hvad Lizzie klikker på. Men altså, kan alle så se de cookies, der ligger på min computer, og som giver mig viden om, hvordan jeg surfer på internettet? Det er sgu da klamt. Nej, det er kun den hjemmeside, der har lagt den almindelige cookie, der kan aflæse den. Nå, okay, på den måde. Men hvorfor det? Den viden, som cookien gemmer, kan ejeren af hjemmesiden bruge til at forbedre sin hjemmeside, og dermed blandt andet gøre det lettere for Lizzie at navigere rundt på sitet. Det er bare super. Men registrerer cookien, så hvad jeg hedder, hvor jeg bor og sådan noget? Ja, det er der mulighed for, hvis cookien bruges til at give adgang med et password til en hjemmeside, såsom et magasin eller en klub eller lignende. Men det er kun den hjemmeside, der har sat cookien, der kan aflæse den. Ja, jeg troede lige, altså. Hvis denne cookie-funktion ikke eksisterede, ville det betyde, at hver gang Lizzie klikkede på et nyt link på den hjemmeside, så skulle hun skrive sit login og sit password igen og igen. Hvor ville det altså bare lige være for meget, altså. Det kan jeg bare ikke. Det svarer til, at Lizzie som kunde i stormagasin skulle starte forfra ved indgangen, hver gang hun fik lyst til at kigge på en ny vare. Ja, så man lige mig gå ind i butikken 30 gange. Meget, mand. Så en cookie kan være med til at gøre det lettere for Lizzie at være på nettet. Jeg elsker kager. Jeg mener cookies. Altså de der på internettet, inde i computeren, ikke? Nej. Men der findes nogle cookies, der kan være krænkende for Lizzies privatliv på nettet. Det er de såkaldte tredjeparts cookies. Tredjeparts cookies? Ja, tredjeparts cookies placeres på computeren af andre firmaer end den hjemmeside Lizzie besøger. Det kan være reklamebureauer, der lægger cookies via bannerreklamer, undersøgelser eller konkurrencer. Tredjeparts cookies kan derfor fungere som et netværk, da de har adgang til mange hjemmesider samtidig, og dermed mange computere. Hver gang Lizzie så er inde på forskellige hjemmesider, hvor bannerreklamerne administreres af det samme reklamebureau, så bliver deres profil af Lizzie mere detaljeret. Ej, det kan ikke passe. Det har i hvert fald ikke givet nogen lov til. Jo, tredjeparts cookies kan lægges på computeren uden forbrugernes viden og uden at spørge om lov først, så forbrugerne ved reelt ikke, at de bliver udnyttet. Udnyttet? De reklamebureauer, der placerer tredjeparts cookies, samler unik viden om alle Lizzies bevægelser rundt omkring på nettet, hvor de selv administrerer bannerreklamer eller på anden måde samarbejder med en hjemmeside. De laver en profil af Lizzie og bruger denne profil til at sende hende målrettede bannerreklamer, baseret på hendes interesser og bevægelser på nettet. Okay, for smart. Så får man jo bare lige det, man vil have. Ja, måske. Eller lige det, som reklamebureauerne vil give dig. Men nogen vil måske mene, at man har ret til privatliv, også på nettet. Nå ja, måske, ja. Det kan jeg godt se nu, ikke? I den virkelige verden vil det svare til, at Lizzies handlinger blev nøje overvåget og registreret til senere brug. Hun kan altså risikere at modtage reklamer, der direkte afspejler hendes adfærd på nettet. Hvis hun tidligere har besøgt et dating-site, kan hun altså registreres af cookien som potentiel net-dating-bruger og vil kunne modtage reklamer for forskellige datingbureauer og relaterede forretninger. Hey, stop lige. Jeg har altså aldrig været inde på sådan noget dating noget der. Problemet med tredjeparts-cookien er, at man ikke bliver spurgt om tilladelse til, at den bliver lagt på computeren, men at det sker helt uden man ved det. Typisk er computeren indstillet til automatisk at acceptere tredjeparts-cookies, og det kræver teknisk snilde at indstille computeren til at nægte tredjeparts-cookies adgang til computeren. Nogle vil måske synes, det er ganske smart at modtage målrettet reklame, mens andre måske vil synes, det er særdeles omklamrende og grænseoverskridende, at ens færden på nettet kan overvåges og udnyttes. Forbrugerrådet mener ikke, at det skal være op til virksomhederne at bestemme, om forbrugernes oplysninger skal sammenkøres og udnyttes. Med andre ord, Lizzie skal i fremtiden selv have lov til at vælge, hvilke kager, der kommer indenfor. Ja. Der. Enter. Æble. Snabel. Ja.